sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg Anne med igen. Ja. Og vi har nogle spørgsmål her, fordi at vi skal lave en... jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men jeg skriver ned i... Eller jeg skriver... Nej, undskyld. Vi skal svare på spørgsmål. Så ja, det første spørgsmål, det er... Hvem er jeres bedste venner? Eller veninder? Isa, du starter. Det er Sylvian. Ja, okay. Det er nok, altså, hvor man kun siger, men du siger, eller dem ja. Og så. Okay. Så siger jeg Emma, mig, Isa, Anne, så og ja, okay, Anne. Min bedste venner er selvfølgelig jer to. Hvad hedder en, der hedder Malou, Elise. Altså, jeg har ikke særlig mange venner. Du har da også. Jeg sagde til jer. Okay, så den næste, det er, hvad går du til? Isa, hvad går du til? Svømning. Jeg går også til svømning. Jeg går til karate. Ja. Okay, ja. Kan du danse? Hvad fanden er det for det spørgsmål? Vil Ida? Kan du danse? Nej, det tror jeg ikke. Dig? Nej. Jeg tror faktisk godt, det det næste spørgsmål er, hvad er jeres yndlingsmad? Lasagne. Jeg ved ikke, hvad der er. Og is. Undskyld. Jeg filmer på min telefon lige nu, så ja. Og den bliver ved med at finde noget. Ja. Okay, så prøv at... Men jeg har ikke hørt, hvad du har sagt. Nej, jeg sagde... Det ved jeg ikke. Min yndlingsmad, det er sushi, og hvad hedder det nu? Det skal jeg finde på. Og lasagne. Sushi og lasagne. Og pizza. Pizza er det bedste. Okay. Og hvad er jeres yndlingsdyr? Eller yndlingsdyr? What? Yndlings... Okay, jeg starter. Hvad er dit yndlingsdyr? Katte. Nå, man kan godt sige flere. Ja. Katte, hunde, kaniner, de er også meget søde. Pandaer. Nå. Ja. Hvad er det? Mit yndlingsdyr, det er... Hvad hedder det nu? Hunde. Jeg skal snart have en hund. Den hedder Bella. Bella. Hvad hedder det nu? Og pingviner. Ja, De er også meget søde. Okay, det næste er alder. Eller hvad er jeres alder? Nå ja. Det er lige meget. Hvad er de? Hvor mange år er du, Isa? Det kan jeg ikke huske. Ej, 12. Jeg er også 12. Jeg er 12. Isabella er ældst, og jeg er midt imellem, og Cecilie er yngst, har også 3. Okay. Hun er fødselsdag. Den 13. august. Det er 1. september. Og den 4. september. Så vi er faktisk sådan meget Rimelig tæt på hinanden. Så. Okay. Ja, og sige den her glemt. Hvad er jeres yndlingsfarver? Turkisblå. Og gul. Turkisblå. Og blå. Okay. Bare alle mulige slags blå. Okay. Og så den sidste. Wow. Kan vi så ikke finde på en selv? Kan vi ikke finde Og- på en selv? Hvorfor en skole går I på? Ja, vi går så på den samme skole. Sjovt nok. Ej. Vi går 3, 2, 1. Næsby skole! Og det er en fucking god skole, ikke også? Så ja. Kan vi ikke finde på en sådan. Og så... Nå nej. Hov. Okay. Og så er der en, som... Jeg skal lige se. Fordi hun har skrevet, jeg kunne ikke helt læse det. Står der ikke... Hvad lavede vi egentlig? Eller hvad? Står der ikke... Hvad for en slags Nå, ja. telefon har I? Jeg har en iPhone.
jeg har faktisk 2. Det er en Samsung, så jeg filmer på min iPhone lige nu. Og Jeg har en Samsung. Jeg har en iPhone 4. Hendes Okay. lillebror har en iPhone 5. Ja. Og så er der et spørgsmål tilbage, og det spørgsmål er, hvor mange liker den her video? 4? Millioner. 3.000 millioner. 4.000 Ja. eller 11. Så det var det. Ja, vi håber selvfølgelig, at I vil like den her video, hvis I kunne lide den. Og Det kunne I selvfølgelig. Husk at og like, husk at- subscribe og kommentere ja. dernede. Og Der er et link Ja. deroppe, og subscribe, hvis I kan lide min kanal, og gerne vil se mere til mig. Så Og ses vi. pigerne. Og pigerne. Ja. Og I skal høre, der kommer et CIA. link derop. Kommer der ikke et link derop om vores video? Det ved jeg ikke. Nå, Ja, måske kommer der et link. Ja, og så mig og Anne, vi laver snart en video faktisk på fredag, hvor eller sådan lidt en blog, hvor vi sådan laver mad og sådan noget, og den kan I også gå ind og se på fredag. Så ja. Hej!